Døden rammer os alle. Det kan ikke undgås. Man bliver nødt til i en eller anden forstand at kunne se døden i øjnene. For nogle mennesker kan døden være en befrielse. Religion og kultur har mange forskellige syn på døden. Nogle fejrer, at den kære forlader verden, og andre sørger. Døden kan være som en afslutning på det gode liv, eller som en fritagelse fra livets onde side. Døden har utrolig mange aspekter. Den kan komme pludseligt og lykkeligt, men den kan også komme fredeligt og lykkeligt. Hvis man tror på, at døden vil medføre et godt efterliv, kan det hjælpe til med at mindske angsten for døden. Ifølge filosofen Nietzsche skal man omfavne livet og ikke gøre livet til et venteværelse til døden. Hvad sker der med sjælen, når kroppen dør? Det vil altid forblive i det uvisse. Dog kan tro og individuelle tanker forsøge at forklare, hvad der egentlig sker, når sjælen forlader kroppen. Men svaret finder man først, når døden indtræffer. Eller hvad? Kan man overhovedet føle noget, eller bliver alting bare sort? Jeg tror på himlen og på helvede. Jeg tror, det bliver besluttet, hvor man hører til. Har man overvejende været et godt menneske med et godt sind, kan man komme i himlen. Men omvendt, hvis man overvejende har været et ondt menneske med et ondt sind, ender man i helvede. Døden kan man stille mange spørgsmålstegn til, uden at få et endegyldigt svar. Tro på det, som du føler for. Det vil mindske tvivlen og angsten for døden. Jeg stræber efter at leve mit liv sådan, at hvis jeg døde, vil det, jeg har oplevet i mit liv, være lykkeligt nok.